Og det er nok fra den katolske tid, at vi stadig har, og det er så Valborg aften, hvor vi fejrer forårets komme. Og så har vi midsommeren med Sankt Hans. Og så har vi jo i adventstiden luciafesten med luciabruden og ternerne. Det er nogen, det handler om noget, det har blevet hældt med sådan noget hen ad vejen, og det er mange år siden. Sankt Valborg, hun er født i 710, og hun var datter af en saksisk prins, en Sankt Richard. Valborg og hendes brødre, de tog til Spurtenburg i Tyskland, og der byggede en af hendes brødre et kloster, og der boede hun resten af sin tid som nonne. Hun døde den 25. februar 779, og den dato bærer stadig hendes navn i den katolske kalender. Men hun blev helgenkåret samme år, den 1. maj, og derfor er det helt Valborgsdag. Valborgsdag, den blev egentlig fejret i hele Mellem-Europa, allerede i middelalderen, som forårsfest jo altid. Dengang blev majfesten fejret med stor folketradition, og det blev danset om majstangen. Men det var samtidig en generel opfattelse, at natten før en helligaften, der var det særlig aktivitet omkring hekse og deres trolddomsaktiviteter. Og det fortælles jo også, at de mødtes heroppe på Purhøj, og der kan de godt blive af dem, vi kan hernede. Det gjorde de altså Valborg aften, og inden de fløj til Troms i Norge, Heggenfeldt på Island eller Bloksbjerg i Tyskland. Og for at holde det overnaturligt lidt væk, så havde man et bål. Der lavede man små bål på markerne. Og deromkring dansede man. Det skal vi i gang med lige om øjeblikket. Ja. Så drak man øl. Ja, man gjorde det jo den gang. Og så spiste man pandekager. Det var sådan en god idé. Det var også en gammel skik at ringe med klokkerne, blæse på horn og larme, hvor man skulle drive det under åndevæk. Nogle steder, der brugte man ikke bål. Man tændte nogle halmknipper, og dem svingede man så rundt, og det skulle helst være vild ild eller nød i. Og det er jo noget, at man startede op. Det må være noget for spejder, nogen der er spejder, der har været, og det startede op helt fra grunden. Her i Danmark, der havde vi også en del helligdage en gang. Med nogle Christian den 7. regeringstid. Og hvis ikke I kan huske, så var det ham, det var den sindslidende konge. Da han regerede, der havde han en livslæge, det hed Troense. Har I ikke set filmen for nylig? Og han afskaffede egentlig en hel masse af de helligdage, vi havde, og lavede en stor, og det er jo stor helligdag, vi havde i fredags. Men altså, det her, det kan vi nok regne med, at det er fra fortiden, at vi hygger os i dag. Der var også nogle savn omkring hyld og rønt. Det er sådan lidt spævende, men jeg har den der, hvis der er nogen, der vil høre den, det ved sådan lige stålet op her. Og især omkring urter, der blev samlet op i aften, eller Sankt Hans aften. De er jo særligt kraftfulde, så vi må ud til på urter. Og så er det det med vejret. Jeg vil også sige nogle vejrvarsler. Lige så mange dage, som lærken synger før vold og misse. Det er i dag. Eller Valborgdag. Lige så mange dage, den græder. Altså det regner. Det er efter. For mig er der en tunge. Hva? Tunge nogen der. Har I hørt den? Ja, ja.
Ja, det har den. Det er den før. Ja. Den fik også holdt rundt igen. Og så kom det igen. Ja. Jeg synes slet ikke, jeg har hørt lærer den. Nå. Frost på Valborg nat giver frost i endnu før netter. Det er knap, det er ikke bare. Nej, så håber jeg ikke på. Nej, det ser bare lidt klart ud. Ja. Regn på Voldemissen varsler tørke for resten af måneden. Og i parentes har jeg skrevet, i nogle egne siger man for hele året. Nå. Er det tør på Valborg dag, bliver det meget tit en dårlig sommer. Ja. Det er fandme at få den regn på. Det var rigtigt. Ja. Og så er der noget med rugen. Det er også noget med, det er jo altid landmænd, der tager mig af de gamle varsler. Rugen skal Valborg dag kunne skjule en lærke eller en kravefugl. Ellers bliver det til hver en vis en dårlig sommer. Det er rigtig dårligt i år. Ja, det var de ting, jeg har valgt sådan lige at sige. Men jeg vil da godt lige give jer opskriften. Den kan I så lige høre på de her pandekager, de spiste. Man tog 12 æg. Og to tvæbakker. Og de tvæbakker var nu altså større i gamle dage, end dem vi har nu. Men 12 tvæbakker til hver æg. Det vil så sige 24. To spiseskefulde æg til hver æg, og lige så til hver tvæbakke. Og det vil sige 72 spiseskefulde mælk i alt. Så knuser man tvæbakkerne med en flaske eller en kagerulle. Og så skal man alligevel passe på, at dejen ikke bliver for lidt, så man skal nok ikke lige putte alle 72 dele i en gang. Og så putter man lidt bagepulver samt lidt sukker. Så bages de som pandekage på en stegepande, og det vendes på et stort grydelåg. Bunden er afsværet og lægget sammen med svits og mus. Jeg tror nu godt, jeg kunne spise det. Og så står der, at man må tage højde for, at nutidens tøjbakke er helt samme størrelse som i de gode gamle dage. Ja. Så skulle vi have pandekagepanderne med herop. Ja. Men, og så lige uden det svisker. Ny aften med til næste år. Ja. Det var det, jeg ville sige nu. Tak for det. Tak. Var der noget nyt? Ja, ja. Det er bare det. Jeg tror, der er et bål til næste år, for det brænder kun halv igennem.